Hvad synes du, der er godt ved VUC Roskilde? VUC Roskilde, det er som starting point. Vi kommer her for at lære, selvfølgelig. Og så kan man gå videre og lære noget nyt. Så det er altid, man har selv, hvor man kommer, og det er lige meget, hvor gammel man er. Så ligesom det er altid, der er håb, så kan man lige fortsætte bagefter.